målingen tager typisk 5-6 minutter. Det er således, at for at den kan komme til bygningsbedømmelse, så skal den være målt og dyrlægbedømt inden. Og det vil sige, at en hingst skal have talt alle de 11 mål, der står og hopper kan nøjes med 8 mål. Målingen er i herning i sådan en halv, hvor det er slået tørvejr. Og der vil være minimum 2 personer. Typisk et målhold består af en sekretær og 2 officielle, der tager stangmål på hesten, og der tager båndmål. Hvad bliver de brugt til? De bliver brugt til at skrive ind i bedømmelsesskemaet. Ude for racebeskrivelsen, der er der nogle vejledninger om, at en hest, der må for eksempel ikke, en hingst må ikke være overbygget, det vil sige højere bag til en bag. Hopper kan man tillade op til 2 cm, ja. Men det er noget, der påvirker proportionskarakteren. Så bruges det også i, at jo i data om en hest, at det vil sige, at du som bruger af en eventuel hingst kan gå ind og se, og den hingst, den har de her de mål. Og så lagde jeg også mærke til, da når de bliver målt, så bliver chippen også tjekket. Ja, der ligger en identifikationskontrol i forbindelse med måling også, og de ser farver og beskriver farven og kontrollerer den farvekode, hesten har fået som følger. Det er vigtigt, at man stiller sin hest pænt og afslappet til en måling for at få de korrekteste mål. Man kan få en hest afvist ved måling, hvis den ikke kan stå roligt, det er sådan, at man så giver den lov at komme igen senere. Men hvis den ikke kan blive målt, så vil den så blive afvist til bedømmelse. Ja. Det er sådan, når man er færdig, så får man ikke, så det bedømmelsesskema, man er kommet og har givet måleren, det beholder de, og så skal de så skrive det her koringspas, som man har fået, at målingen er gennemført, og de har taget stilling til, om benstilling og skoning er korrekt. Og det er også vigtigt at sige, at der bliver også lavet en grundig måling med mål af sko osv., og man der eventuelt vil blive sendt til omskoling eller korrigering. Ja, hvis der er brudte tåreakter. Ja, for brudte linjer og sådan noget. Okay.